Under overfladen er en stærk workshop, hvor du og de andre deltagere får mulighed for at opdage, hvad er tillid, hvad er nærvær og hvad er refleksion. Vi laver den om aftenen i skumringen eller om natten, og vi laver den parvis. Og ideen er lidt, at vi parvis skal være tætte på hinanden, have tillid og nærvær i situationen og reflektere over et eller andet spørgsmål, der har med dagen at gøre, eller med udviklingen at gøre, eller med individet at gøre. Det kan variere, hvad spørgsmålet er. Og opgaven består i, at vi parvis graver hinanden ned på skift. Så den ene graver den anden partner ned under jorden, og så trækker man vejret igennem en snorkel, og det gør man i 5-10 minutter. Lad mig nu understrege, at det er 100% sikkert, for man bliver ikke gravet længere ned, end man bare lige kan sætte sig op, hvis man lige pludselig ikke føler, at man kan få luft. Så det er 100% sikkert. Men illusionen om det her med, at jeg skal have fuldstændig tillid til, at min marker han passer godt på mig, jeg skal have fuldstændig tillid til, at jeg skal ligge her under 5-10 cm jord og reflektere over noget, det er en meget, meget stærk øvelse. Og derfor skal man vælge under overfladen, hvis man vil et spadestik dybere, helt bogstaveligt, men også mentalt i nærvær, i refleksion og i hvordan vi bygger tillid op imellem mennesker. Det vi ved af erfaring, det er, at den her øvelse er meget stærk for gruppen og meget stærk for de to, der gør det sammen, fordi man får et meget, meget voldsom oplevelse sammen på den gode måde, som man kan bruge fremadrettet i, hvordan agerer jeg så, når jeg kommer under pres, når jeg bliver begravet i arbejde, eller begravet i sorg, eller bliver begravet i stress. Så under overfladen et spadestik dybere i tillid, i nærvær og refleksion, det er noget I vælger, når I vil have et meget anderledes workshop til jeres aften eller nat i udviklingsdagen.